so sure. Der findes et helt unikt sted, hvor du kan være tæt på og lære om de fantastiske berigelser, naturen har at tilbyde. Eller en bedre idé. Eller hvis du bare vil hænge ud med venner. Wow! Wow! Legendarisk! Det er min lejrpige! Så er Camp Kikuwaka det rette sted for dig. De bliver så hurtigt store. Nye episoder af Bonked starter fra 19. november på Disney Channel. Selv en sej heldinde kan have brug for lidt hjælp til at redde verden. Og Ladybug har sin lykketing. Det er blevet tid til en Miraculous Quiz. Kan du huske, hvordan de her tre lykketing bliver brugt til at besejre skurkene? Du får tre svarmuligheder og 3 sekunder til at besvare hvert spørgsmål. Lad os så komme i gang med det første klip, hvor Ladybug kæmper mod Roger Cobb. En grydelap? Hvad skal du bruge den til? Kan du huske, hvordan Ladybug bruger grydelappen? A. Hun bærer en kage. B. Dækker Roger Cobb skydearme. Eller C. Tag den på hovedet. Og lad os så tjekke det rigtige svar. Jeg har dig! Nej! Godt tænkt. Rul det næste klip. Guitarstrenge? Det mener du ikke? Kan du huske, hvordan Ladybug brugte guitarstrengene til at besejre det slimede monster? Bruger hun dem A som en fælde, B til at kaste efter monstret, eller C til at komponere en sang? Og det rigtige svar er... 1, 2, 3, 4! Lugte ulv, lugte ulv, du er et kæmpe fæ. Lugte ulv, lugte ulv, lugter rigtig fæ. Lugte ulv, lugte ulv. Nu har jeg den sang på hjernen. Lad os se det sidste klip. Et badehåndklæde? Hvad skal du stille op med det? Kan du huske, hvad den gør? Er det A, Ladybug bruger den som faldskærm? B, hun pakker skurken ind? Eller C, hun tager på en velfortjent strandferie? Og det rigtige svar er... Svind med dig, din ægle kryb. Okay, forestillingen er forbi. Hvor mange af spørgsmålene svarer du rigtigt på? Se mere fra Ladybug og Cat Noir i Miraculous på Disney Channel. Thank you.